Du skræmmer ham. Se, det er en bold. En bold. Kan du fange en bold? Se, det er fang bold. Fang bold. Fang bold. Fang bold. Det var det. Det var en midtbanedynamo. De er enormt nemme at fange. Ja, fint. Så tror jeg, vi er ved at være der. Jamen, hvad så med dem her? Hvad er det for nogen? Lige se. Det er frontløbere. Dem fanger vi altid med net. Er de friske? Helt vildt friske. Hvordan ved I det? Man skal bare se på brystet. Jeg bare prøver at se her. Helt vildt friske. Arla Express. Malket i går. Tappet i nat. På banen i dag. Hvad er det nu lige du her? Martin. Du står på mål, og